Hej. Jeg vil gerne starte med et af mine yndlingscitater fra filmen Batman. Why do we fall? So we can learn to pick ourselves up again. Det er et citat, jeg holder meget af, fordi jeg synes, det indrammer rigtig godt, hvad opbygningsskolen har at tilbyde den målgruppe, som vi henvender os til. Unge, kaotiske blandingsmisbrugere. Det, vi kan tilbyde vores brugere, er kaosminimering. At man kommer ind og får styr på sit misbrug. Man bliver nedtrappet medicinsk. Man får en struktureret hverdag, og man øver sig på at blive den gode kammerat, som jeg tror på, alle har et ønske om at være. Vi samarbejder med alle landets misbrugscentre, og vi kan selvfølgelig være behjælpelige med at formidle kontakten hertil. Vi arbejder efter fællesskabet som metode. Det vil sige, at alt, hvad vi laver her, udspringer i fællesskaber. Så det er enormt vigtigt, at man øver sig i de relationer, man indgår i, sådan at man kan indgå i en arbejdsrelation, i en uddannelsessituation, eller være en del af en familie. Jeg har skulle leve det liv i et helvede i min fortid. Det handlede dybest set om, at jeg var ulykkelig i mig selv. Så jeg fandt lykken i stof og slagsmål og om at være smart. Men dybest set så var sgu en keder den i. Det var jeg. Jeg tog stoffer for at overleve, fordi jeg brugte dem til at flygte fra mig selv og flygte fra min bagage, mit liv og min barndom. Vi sidder nu på et værelse på Opbygningsskoven. Jeg vil gerne tale lidt om, hvordan vi definerer vores målgruppe. De unge, kaotiske blandingsmisbrugere. En ung, kaotisk blandingsmisbruger kan have mange forskellige vanskeligheder i hverdagen. Det kan være svært at opretholde en ordentlig standard i forhold til bolig. Det kan være svært at passe sin uddannelse. Det kan være svært at passe sit arbejde. Og det kan være enormt svært at være en god kammerat. Det er nogle af de ting, som vi øver enormt meget med jer på Opbygningsskolen. Når man kommer ind på Opbygningsskolen, så får man sit eget værelse med eget bad og toilet. Det er vigtigt, at man prøver at indrette det sådan, at man føler sig godt hjemme. Det er her, hvor du skal begynde at ture og invitere andre mennesker ind i dit liv. Det er her, at du skal øve dig på at være den kammerat, du gerne vil være. Jeg blev færdig op på Opbygningsskolen for 5 måneder siden. Nu går jeg i halvvejshus og går på uddannelse på teknisk skole som kok. Jeg har fået rigtig mange gode ting med at få Opbygningsskolen af. Gode venner, og jeg har det godt. Jamen, jeg oplever fællesskabet som den bedste ting her på gården. Det er fantastisk at vide, at hvis man har en dårlig dag, eller hvis man er ked af det, så kan man altid komme og snakke med en. Der er altid en, der er villig til at lytte. Man får nogle fantastiske kammerater her på gården. Folk, man kan danne nogle relationer til. Jamen, jeg var i døgnbehandling på Opbygningsskolen tilbage i 2007. Det har ubetinget været mit livs bedste investering. Det har givet mig mod på livet igen, og jeg lever nu et liv som ganske almindelig borger. Det er dejligt. De andre beboere har de samme erfaringer, som du sidder i lige nu. De ved, hvordan det er at komme ind på Opbygningsskolen. De kigger ikke forkert på dig, når du siger, at du måske er utryg, eller du ikke lige helt ved, hvad der kommer til at ske. I dag har jeg fast arbejde. Jeg sidder som sælger. Og det Opbygningsskolen har givet mig, det er en tro på mig selv. En tro på, at jeg er god nok. En viden om, at jeg kan, hvad jeg vil. Og i dag spiller jeg teater i min fritid. Dog på en scene. Det havde jeg aldrig kunne gøre før i tiden. Opbygningsskolen er Danmarks ældste døgninstitution for stofmisbrugere. Vi startede i 77, og i 91 implementerede vi en gennemevalueret og evidensbaseret metode, som hedder det terapeutiske samfund, eller Phoenix House-modellen. Vi har 17 døgnpladser her på Opbygningsskolen, samt en kontraktafdeling i statsfængslet ved Kravsgård Hede. Det at være ny på Opbygningsskolen var meget skræmmende for mig den første dag, men næsten allerede med det samme var der nogen, der så mig og så, at jeg var ikke helt tryg i min omgivelse. Og det, at de kom og hjalp mig, og fortalte mig, at det var okay at være ked af det. Det er okay at føle sig bange. Det gjorde bare, at jeg fik så meget mere lyst på at blive her. Hvis du har brug for hjælp,
kan du kontakte dit kommunale misbrugscenter, som du kan finde oplysninger på din kommunes hjemmeside. Og ellers så må du kontakte os, så vil vi hjælpe dig med at formidle kontakten